Ja, lad os se, hvad det er den her gang. Det skal blive spændende. Jeg må nok hellere lige læse lidt i forvejen, før jeg læser højt. Seriøst? Oh, yeah. Yes. Der findes mange gode bogserier med spændende fantasyverdener. Vi kender alle Tolkiens Middle Earth og J.K. Rowlings Harry Potter. Og i dag tager vi til en ikke helt så kendt, men mindst lige så fantastisk og meget, meget morsom verden. Through wavering star mists, see the great Atun. Drifting onwards through space, atop the shell of the great turtle are four giant elephants, upon whose broad shoulders rests the Discworld. Discworld er en serie på 41 komiske fantasy-romaner, der foregår på en flad verden befolket af troldmænd og drager og hotdog-sælgere. Der er både spænding og latterkramper at finde hvor som helst på disken. I Ybervolds mørke skove og skumle slotte bor varulve og vampyr. I det lille kongerige Lankre midt i Ramtop-bjergene møder vi hekser og elverfolk. Og så er der, ikke mindst, diskens metropol. Ankh-Morpork, the twin city of proud Ankh, and pestilent Morpork, the biggest city in Discworld. Discworld-bøgerne har ikke én enkelt hovedperson. I stedet springer vi fra bog til bog mellem forskellige grupper af karakterer. Der er for eksempel heksene, den intimiderende overheks Granny Weatherwax og hendes joviale og højtråbende ven Nanny Ogg. Der er den brogede skare af byvagter fra Ankh-Morpork med den biske kaptajn Vimes i spidsen. De ekscentriske troldmænd fra Unseen University og deres bananelskende bibliotekar. The Silver Horde, et hold af elgamle, halvdøve og gigtplade barbarer. Og så er der selveste døden, der med mellemrum rider sin hvide hest, Binky, til de dødeliges verden for at opleve deres løjerlige adfærd på første hånd. Oh, I do hope you're not going. I so seldom have company. Ja, jeg fandt lige mine Discworld-bøger frem. Det her, det er en tredjedel af alle Discworld-bøgerne. Men det skal man ikke lade sig afskrække af, selvom det måske ser lidt voldsomt ud, fordi hver af historierne er faktisk et afsluttet kapitel i sig selv. Så man kan tage en hvilken som helst bog, og så bare læse den, uden at det har nogen sammenhæng med nogen af de andre. Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Hvad? Just read what's in front of you, or I will ruin you. Nå ja, jeg blev måske reddet en lille smule mere af stemningen. Hvor kom jeg til? Discworld-bøgerne blev skrevet af den engelske forfatter Sir Terry Pratchett og har vundet et væld af priser i sit hjemland. Selvom de har en meget trofast skare af læsere over hele verden, så har Discworld-bøgerne aldrig for alvor bidt sig fast i det brede publikum i udlandet, og det skyldes nok først og fremmest én ting. Sproget. Terry Pratchett havde et vidunderligt flair for det engelske sprog. Han legede for eksempel med rytme og faste udtryk, så hver sætning eller replik blev en genial joke eller en underfundig spydighed. Det er her, hans forfatterskabs største styrke ligger. Men det betyder også, at bøgerne skal læses på engelsk. Der går simpelthen alt for meget tabt i en oversættelse. Desuden kan antallet af bøger måske skræmme nye læsere væk. Der er dog ingen grund til at miste modet. Dels er det stort set ligegyldigt, i hvilken rækkefølge man læser bøgerne, for historierne hænger ikke sammen. Og ja, det var faktisk det, jeg var ved at sige lige for lidt siden da. Shut up! Ja. Og dels så kommer der ikke flere Discworld-bøger, for i 2015 der døde Terry Pratchett efter en årlang kamp med Alzheimer's. Og det vil sige, at der er de 41 Discworld-romaner, der er. Og man behøver bestemt ikke læse dem alle sammen for at få noget ud af serien. Der er også blevet lavet både film og tegnefilm og computerspil over bøgerne. Så hvis man er nysgerrig, kan man eventuelt se en af de tre vellykkede film, som er lavet af engelske Sky, og som kan findes på internettet. De tre film er Hogfather, The Color of Magic og Going Postal. Jeg vil anbefale Hogfather, hvor døden vikarierer for Discworlds version af Julemanden. Oh, and that reminds me. The ho-ho-ho could do with some more work, if you don't mind me saying so. Ho-ho-ho? No, no, no. No, you've got to put a bit more life in it, sir. No offense intended.
Hvis du kan lide humoren i filmen, så er bøgerne helt sikkert noget for dig. Og Discworld-bøgerne er rigtig sjove, men under alle humoren er der altid en kerne af alvor. Og når man lukker en bog efter at have læst den sidste side, så føler man altid, at man er blevet lidt klogere på mennesker og på livet. Terry Pratchett var en meget klog gammel mand. Så det virker kun passende at slutte af med, at en fedladen bolsjestribet brilleabe præsenterer... Skal det her til at være tradition nu eller sådan noget? Shut up, Wesley! Åbenbart. Så det virker kun passende at slutte af med nogle vise ord fra en af Pratchetts mest elskede karakterer. You're saying that humans need fantasies to make life bearable? No. Humans need fantasy to be human. To be the place where the falling angel meets the rising ape. You need to believe in things that aren't true. How else can they become? Jeg lytter travlt, men tager det med ro.